Frankrig nu? Ja. Hvor langt er vi, fru? Er vi stadig ikke på Fyn, eller er vi nået til Jylland? Nej, vi er nået til Jylland. Hvad er det for 2 feriegæster, der er kommet her? Hvad laver du? Hvad laver vi, Anders? Du siger, hvor vi falder hjem. Hej Julie. Så nu de bananer der. Hun er ude at træne. Nu er hun ikke lov at løbe i den her forhænge. Skal vi have noget speed på? Benen er ikke kort nok, så må hænderne i brug. Nu giver vi den gas. Hvor skal vi hen? Ned og bad. Juhu! Julie, skal vi ned og bade? Så er der udendørs bassin derude. Og bassin her. Og så er der rutsjebanen der. Den er lidt vild. Her er der faktisk en til, der går udenfor og ind i et lille bassin nedenunder. Er vi klar? Hvor er I henne? Hvad laver vi? Skal vi ikke hjem, eller hvad? Jo, vi sejler med færgen. Skal vi sejle med færgen? Fantastisk, fortæller. Han har oplevet så mange ting. Kan du ikke lige ordne her? Nej. Kan du ikke lige slå græs? Gider du det? Ja. Og klippe væk? Klippe alle træerne? Gider du det? Nej? Skal far gøre det så? Ja, så far der skal.